Sådan et teamarrangement er jo helt centralt i sådan en digitaliseringsstrategiproces. Dels for, at vi får fået en masse input, og vi også får nogle mennesker, der i virkeligheden viser engagementet omkring det her. Vi får forskellige hjørner med, både på, hvad den private sektor tænker, hvad store dele af den offentlige sektor måtte have at bringe ind sådan et strategibord. Og så i virkeligheden også oven på sådan en dag forhåbentlig også at få plantet noget ejerskab til det, der skal ske. Altså at det bagefter jo ikke bare handler om at formulere en strategi, men også at bære den ud i livet. At der her er en masse mennesker samlet, som er på, hvad der skal ske efterfølgende, og tager medejerskab til det. Der har været rigtig mange gode pointer i dag på rigtig mange af de ting, vi skal gøre. For mig er det jo blandt andet noget med omkring at arbejde videre med data, arbejde fælles offentligt, og hvordan vi virkelig skal gøre det. Nogle ting skal vi lave i fællesskab i højere grad, det har været nogle klare budskaber i dag, men også at vi skal give plads til innovation. Hvordan skal vi gøre det? Hvordan skal vi kigge pragmatisk på vores organisering omkring det, og sørge for at føde de to ting samtidig? Arbejde meget mere med borgersiden, og hvordan vi virkelig får borgerne med i nogle udviklingsprojekter, så vi i højere grad bliver hurtigere, kan adoptere nye teknologier hurtigere og virkelig også føre dem ud til, at borgerne også får glæde af dem, og i højere grad oplever, at vi giver noget tilbage på den digitale dagsorden til dem. Og så i virkeligheden, at teknologien og digitaliseringen jo spreder sig til alle sektorerne og betyder noget alle steder, helt centralt for, hvordan vi virkelig skal lede vores organisationer, hvordan medarbejderne skal arbejde, og den der måde i virkeligheden, der skal også tænkes ikke bare centralt, men jo også i de enkelte organisationer på den her omstilling. Jamen det arbejde, vi er i gang med, det handler jo helt grundlæggende om at forløse det store potentiale, som er i digitalisering, og sikre, at det potentiale er med til at skabe det bedst mulige service til borgerne, og sikre, at der er en endnu bedre kvalitet i de ydelser, som vi leverer fremover. Ja, nogle af de udfordringer, vi skal finde fælles løsninger på, det er jo, at teknologien udvikler sig enormt hurtigt. Og vi har nok en tradition for, at den måde, vi udvikler den offentlige sektor på, det foregår nok noget mere lineært. Så en af udfordringerne, det er simpelthen, at vi får lavet en strategi, der gør, at vi også er i stand til i årene, der kommer, at tilpasse os til den kolossale eksplosion, som vi må forudse i teknologien, og nå at udvikle os tilstrækkeligt hurtigt. Det gælder lovgivningen, det gælder vores organisering og mange andre ting. Jamen, jeg synes, der har været rigtig meget fokus i dag på data, og det synes jeg er helt rigtigt. Det er jo ikke noget nyt at bruge data, men den situation, vi er i, er jo, at vi kan se, at mængden af data omkring os, både de data, vi har i dag og de data, vi vil få, de vokser eksplosivt. Og det giver både nogle udfordringer, og det giver også nogle utrolige muligheder, som vi skal udnytte. Det synes jeg har været et af de vigtigste pointer, der er kommet frem i dag. Jamen, først og fremmest så har vi jo mulighed for at kunne lave en bedre service til borgerne, ved at vi kan trække på mange af de data, som vi har om borgerne, og bruge dem aktivt. Jamen, vi kan skabe bedre kvalitet til borgerne i meget af den sagsbehandling, vi laver, og de ydelser, vi yder til borgerne. Og vi kan også udøve vores service mere effektivt, og det betyder i sidste ende, at vi kan give flere ydelser til borgerne for de samme penge. Vi sikrer en sammenhængende offentlig digital sektor ved, at de forskellige interessenter, kommuner, regioner, digitaliseringsstyrelse, ministerier, borgerne, fælles udvikler nogle visioner for, hvad vi gerne vil med den offentlige sektor, og hvordan vi gerne vil digitalisere den offentlige sektor, så den er til gavn for borgerne og patienterne. Nogle af de visioner, vi skal arbejde hen imod de næste 5 år, det er, at borgerne eller patienterne skal opleve et sømløst system. Forstået på den måde, at den måde, vi har organiseret den offentlige sektor på, må ikke være en barriere for den måde, patienterne oplever deres hverdag på. Nogle af de vigtigste fokusområder set fra regionernes synspunkt er, hvordan vi sammen understøtter et sammenhængende patientforløb. Altså overkommer de barrierer, der kan være mellem sygehus, kommune, altså det sociale, det kommunale sundhedsvæsen og den praktiserende læge. Altså hvordan får vi skabt, et miljø, hvor patienten oplever, at det er et sammenhængende væsen, og hvor patienten ikke er på besøg i sundhedsvæsenet, men sundhedsvæsenet er på besøg i borgernes liv. Det er vigtigt, at vi i fællesskab laver en digitaliseringsstrategi, fordi vi skal sikre, at det opleves sømløst for patienter og borgere. Vi må ikke opbygge nye siloer, nye barrierer, som gør, at patienternes forløb i et sammenhængende sundhedsvæsen bliver kæntret, fordi man skal krydse nogle grænser.